Altså, jeg må sige, at det kommer i hvert fald til at være meget anderledes end sidste sæson. Den her sæson, der har vi mistet mange sangere, som har støttet koret rigtig godt stemmemæssigt. Og jeg synes, det kan godt være lidt svært nogle gange. Men alligevel, jeg ved, det er heller ikke første gang, det sker. Og jeg er trods alt ikke bekymret, fordi vi har et godt kor, vi har et godt fællesskab. Og med alle de her ting, så kommer stemmen altså også bare. Og jeg ved, at selv måske efter et halvt år, så vil vi stå på scenen, hvor end det skal være. Og så vil den der fællesskab, den vil bringe os sammen, og klangen, den vil bare sidde i skabet. Selvfølgelig er det ikke, ikke kun klangen, det kommer også til at være gennem rigtig meget hårdt arbejde. Vi har altid rigtig mange koncerter, rigtig mange korprøver, og det er ikke én dag, hvor vi skal sidde i over 3 timer nogle gange og øve sangen igen og igen og igen. Men det er alt sammen værd for det der øjeblik, når man så endelig står, og så kan man bare høre det hele falde på plads. Ja, det er dejligt, fordi det er et trygt sted, og man lærer meget. Jeg lærer rigtig meget fra de store piger og Mette. At sidde siden af de store piger, det er rigtig fedt, fordi jeg har jo aldrig prøvet det før helt sådan rigtigt. Så nu ved man også bare, at man er en af dem. Jeg føler i hvert fald et ansvar for sådan at sørge for, at der er god stemning. Jeg kan godt huske, da jeg var mindre, jeg har gået i koret i 7 år, så sådan, jeg kan godt huske, da jeg var mindre, og at man så virkelig meget op til de store piger og tænkte, åh, bare det bliver mig en eller anden dag. Og så lige pludselig er man bare en af sådan de store, eller i hvert fald ved at være der. Jeg skal lige vende mig til det, men det er mega dejligt at synge igen virkelig.